Og 2015 var et dejligt år. Jeg har for eksempel været ude og se tre dele af verden, som jeg ikke har set før. Jeg har været i Barcelona. Det var en spændende by, men med en hel del gadekunst og turister. Det var også der, jeg spiste på to Michelin-stjernede restauranter, som serverede mange dejlige retter, men også søpølse. Det var alligevel noget af en oplevelse. Jeg har selvfølgelig aldrig set en anden restaurant servere søpølse før. Jeg var også på Øland til midsommerfest, som er en slags svensk Sankt Hans, hvor vi dansede med en majstang og sammen med venner og bekendte og deres venner. Vi lavede også nogle spøjse lege, som f.eks. kagespisning uden hænder og æggekastning, som der vist altid er en lille smule snyd i. Jeg var også på Island for at besøge min grandtante, men som vi skulle derover, vi havde aftalt det, var hun rejst til Norge for at passe børn, lige de præcis de dage, vi var der. Det var en smule irriterende. Og så var der også min styrt fra en hest. Heldigvis kom hverken hesten eller jeg alvorligt til skade. Turen var ellers ret fantastisk med både store gejser, brusende vandfald og varme kilder. Jeg kan godt lide at rejse, men jeg synes også, det er dejligt at komme hjem igen. Men nogle af dem, der har rejst i 2015, kan ikke bare rejse hjem igen, fordi der er krig der, hvor de kommer fra. Flygtningen har været en af de store emner i 2015, mens f.eks. Sverige og Tyskland indtil nu har taget imod flygtningen med åbne arme, så har Danmark gjort det besværligt for dem at komme ind. Og 2015 har også været det år, hvor jeg gik fra 5. klasse til 6. klasse. Og det er mit andet år med heldagsskolen. Men heldagsskolen har stadig ikke helt op til den skulle. Jeg har for eksempel ikke fået særlig meget mere bevægelse, udover at der er blevet en smule længere til natur- og tekniklokal. Den tror også sørge for, at der bliver mere tid til at lave lektier i skolen. Der er kommet FFL på skemaet. Jeg synes også, det er blevet bedre end sidste år. Men jeg prøver stadig tiden på at lave lektier, og jeg rimelig sikker på, at jeg ikke er den eneste, der har det sådan. Når vi nu alligevel er under skoleemnet, så synes jeg, det er lidt unfair, at der findes en arbejdsmiljølovgivning, men ikke en skolemiljølovgivning. En arbejdsmiljølovgivning skal for eksempel sørge for, at der er køleskab til opbevaring af medbragt mad, en garderobe til vådt tøj, og der i lokalet skal være 10 kvadratmeter plads per voksen, og 12 kubikmeter luft til hver. Nu springer jeg lidt i emnet, men jeg var lidt nervøs over for, at Ebola-sygdommen skulle komme til Danmark. Men det gjorde den heldigvis ikke, og nu er der fundet en kur til det. I 2016 håber jeg, at vi får ordnet flygtningeproblemerne ved at tage imod dem med åbne arme. Jeg håber også, at vi har indført en skolemiljølovgivning, og at alle får et godt år 2016.